Aspel er en lille by mellem Gråsten og Sønderborg, men trods sine kun 363 indbyggere har de deres egen ringræbeforening. Foreningen startede i 1979, og kun én gang har foreningen måtte aflyse arrangementet grundet vejret, og det var i 2013. Banen blev simpelthen for blød, så det var for farligt for både rytter og hest, siger formanden Mona Johansen. I år håber Mona, at... Jeg håber, at VM er vores. Og hvis VM er vores, så bliver det rigtig godt. Og de er nemlig alle så til hjælp, så alle var velkommen. Det er dog sket en lille ændring i forhold til sidste år, hvor traktorringringen foregik på vejen. Det må vi ikke. Vi må ikke køre vej. Så skal vi have tilladelse, og det skal afrikkes hele vejen rundt. Det hele det skal have med gården, så folk ikke kan køre der. Det skal polititilladelse, og det har vi valgt at køre til. Hvor mange frivillige har du til at hjælpe dig? Vi er syv i selve bestyrelsen. Men så har vi indkaldt temmelig mange. Og det her skrev dem, de har skrevet dem op på en sal, vi vil gerne hjælpe dem. Og så har vi bare indkaldt dem, og så må de bare stemme. Det er som også nok at se til. Fredag startede jeg med traktorringringen kl. 17, og kl. 18 var det børnedisco med 30 børn, hvor Sebastian stod for musikken. Jeg styrer lys, og jeg styrer musik og sådan noget. Både lys og musik, og jeg kan også se, at der var noget røg i det. Ja, og røg og sådan noget. Ja. Det musik, som du har, er det noget, du selv har fundet? Ja. Det har du selv fundet. Hvor finder du det hen? Det finder jeg inde på YouTube. På YouTube? Ja. Så stjæler du det derfra? Og nogle gange laver jeg det også selv. Nogle gange laver du det selv. Og nu ryger de også fuldstændig til her. Det er godt, Sebastian. Men du skal være her hele aften. Ja. Mens børnene lige spiser her. Yep. Indtil kl. 11. Lørdag startede jeg ringringen så kl. 12, hvor alle 30 ryttere skulle gennem Galgen 24 gange før kongeomringningen, hvor Torben Hansen blev konge for de voksne og Sofie Petersen for børnene. Tak for det. Så har vi børnekong. Det blev Sofie Petersen. Ja, vi giver de to konge til for de leve. De længe leve. Og så skal det nævnes, et børnekong og ponykong, eller vosenkong, de fik en ekstra præmie fra BHJ. Det vil jeg skænke. Det er 250 kroner til dem væk. På trods af de forskellige lov og paragrafer, pålagt for alle foreningen at bruge festteltet, har Aspel Ringringen Foreningen fundet en løsning. Fra Kæres teltudlejning, og de kommer og sætter telt op, og de har en borgerstol. Lørdag er det for de voksne. Det er tilmeldt 62 til spisning og dans. Rigtig hjertelig tak for det, I kom, selvom jeg ved det rigtigt var med vores helt. Men det var dejligt, rigtig dejligt, at I kom. Og jeg håber, I kommer alle sammen næste år igen. Og så kom godt hjem. Tak. Tak for dig. Tak for dig. Ja, tak.